Berit Gear er en gearfabrikant, der ligger i Stilling ved Skanderborg, som producerer gear og lineære løsninger til fødevare, medical, agriculture og offshore wind. Nine Altitudes har implementeret vores ERP-system og har været med til at lave hele det her projekt omkring at bygge vores e-handelsplatform. Vi har 6 produkter med 350 millioner varianter, hvilket er en kæmpe udfordring, hvis man skulle have det over et PIM-system, eller hvis man skulle have et CPQ-system. Sammen med Nine Altitudes har vi lavet en produktkonfigurator, som er ERP-styret. Det vil sige, at det er vores ERP-system, som håndterer alle vores varianter. ERP'en styrer simpelthen produktkonfiguratoren op i vores webshop, hvilket gør, at vores indkøbere, maskinbyggere kan gå ind, konfigurere deres eget gear, og så hente alle de informationer ned, som de har brug for. Noget af det, som vi sætter allermest pris på, når vi samarbejder med Nine Altitudes, er det, at man kan komme med en opgave, hvor du kommunikerer direkte med udvikleren, som så efterfølgende selvstændigt løber med det. Vi har ikke noget mellemled, der hedder projektleder, fordi udviklerne er deres egen projektledere. I forbindelse med, at vi skulle gå ind i Tyskland, så kunne vi desværre ikke bruge standard intercompany-funktion i Dynamics 365. Vi har sammen med Nine Altitudes udviklet et special- og skræddersyet intercompany-modul, som gør, at vores medarbejdere kan arbejde præcis som de altid har gjort, til trods for, at de opererer i et andet selskab. Nogle af de læringer, vi har gjort sammen med Nine Altitudes, er, at mange af de manuelle opgaver, som tidligere har taget en medarbejder flere år, var pludselig noget, vi kunne gøre på et par dage. Der er blandt andet tale om generering af 3D-filer i vores 3D-program. Det blev pludselig automatiseret og kunne køre på en server 24 timer i døgnet nede i kælderen. Vi har den her faste konklave af udviklere, og de har været her i mange år, så de forstår virkelig vores forretning. Og det giver dem mulighed for at kunne udfordre os og give os et råd om at tage nogle bedre beslutninger. Jeg har anbefalet Nine Altitudes til andre virksomheder, fordi at jeg personligt kan stå inden for samarbejdet, løsningerne og de resultater, som vi har skabt sammen.